Giv mig lidt fantasi, lidt jeg kan kigge på. Hej med jer derude, som ser med enten på YouTube eller som lytter til det her som podcast. Det er blevet tid til endnu en omgang af Vinduesviskeren. Jeg, Nanna Møller Carlsen, er vært, og jeg har i dag sat mig virtuelt sammen med dig, Kasper Pedersbæk, analytiker på 3.dk og Brøndby Lyd, som altid. Velkommen til Vinduesviskeren. Tak skal du have. Den har været lidt hård i den her uge. Skal vi ikke være ærlige omkring det? Jeg synes, næste gang, så giver CV en soda en loungen, fordi han giver altså ikke meget at snakke om. Nej, der er stille på vandrørene i Brøndby, og det er jo naturligt nok, Jesper Sørensen skal også lige have lov til at se alle sine spillere an, og så videre, men det bliver nok ikke verdens længste udsendelse, så håber vi til gengæld, at vi kan samle lidt til bunke til i næste uge. Men der er dog noget at tale om. Først så skal vi lige tale om vores partner her i Vinduesviskeren. Det er Formatbiograf i Ballerup, hvor vi også afholder vores Deadline Day Show den 31. januar, hvor vi håber rigtig mange af jer har lyst til at komme ud og følge de sidste timer af transfervinduet sammen med os. Så skal vi nok få lavet et godt program til jer. Og den anden partner på programmet her, det er Magdal Glas og Byg, og det er jo de der vinduer, vi kører vinduesviskeren henover, ikke? De famøse vinduer, der bliver pudset hver uge. Præcis. Det er så fint, ligesom man kan se i vores intro, som stadigvæk er det fedeste ved det her program. Ja, tak. Ja, sorry Kasper, der er noget at leve op til, du synes. Jeg er solgt. Det var suspekt, de kan tillade sig til den sang. Det er helt formidabelt. Ja, så uanset hvor god du er til at analysere spillere og sådan noget der, så bliver det svært for dig. Ja, kom derop. Den er købt. Skal vi komme i gang med dagens program? Lad os. Så starter vi i Søhøjlandet i Silkeborg. Og det er jo ikke fordi, at det her rygte er et, vi sådan har kunne finde 100% en kilde på, andet end det er sådan lidt det, vi kalder et fanrygte. Er det ikke det, Kasper? Jo, det må jeg sige. Det er, apropos suspekt, så er det, hvis der er suttet op for slap, men det er... Det sagde du. Ja, det er, hvad det kan blive til den her uge, ikke? Det har været småt med de indgående rygter, så det er, hvad vi har. Så vi kigger lidt nærmere på en Silkeborg-spiller i dag, der hedder Mark Brink. Det er jo lidt et fanrygte. Det er ikke en spiller, som sådan i nogle medier er blevet kædet sammen med et skifte til Brøndby. Men Kasper, giver det overhovedet nogen mening at snakke om Mark Brink og Brøndby i sammensætning? Ja, så jeg gad godt have Mark Brink til Brøndby. Igen, det kommer så an på, hvilken type fodbold Jesper Sørensen vil spille. Men vil man spille en... ja, det giver næsten sig selv, hvis man har set Silkeborg spille. Hvis man har set fodbold i 2022, ikke? Det har vi desværre. Og det har vi desværre, ja, det desværre. Og jeg har også set Mark Brink på nærmeste hold flere gange live for Silkeborg. Og det er jo en spiller, som... Nu lyder det fjollet at sige, godt kan lide at spille fodbold, men altså i vitterligt ordets bogstaveligste forstand. Det er den spiller, som i sidste sæson havde flest afleveringer helt Superligaen. Både per 90 minutter, og også hvis man bare ser på det totalt akkumulerede antal. Og det er, altså vi snakker om en spiller, som ligger og snitter de her næsten 90 afleveringer per kamp. Så det er en spiller, der er glad for at have bolden. Så det er klart, med, altså drømmer man om Mark Brink i Brøndby, så skal det være, fordi man vil spille fodbold, og ikke spille omstillingsbold. Man skal være et hold, der gerne vil have bolden. Det er helt sikkert i hvert fald. Det er også mit indtryk, når jeg hører Jesper Sørensen tale, og ligesom hører spillerne tale om, hvad de forventer i hvert fald under Jesper Sørensen. Det er, at vi skal være et hold, der har bolden. Vi skal være et hold, der styrer kampen. Så på den måde, så passer det jo meget godt. Vi har jo to sekser i truppen i forvejen. Mark Brink er jo, er jo sekser i Silkeborg, men kunne han være den? Altså, vi har jo talt lidt om, okay, hvem skal spille den her sekser for Brøndby? Altså, er han mere en hybrid mellem Radosevic og Bell? Han er mere Joe Bell end Radosevic. Jeg vil ikke kalde det for en hybrid, fordi Rado, han er unik, og han har nogle kvaliteter, man også bare må anerkende som værende virkelig i særklasse. En af de dygtigste bolderobere i Superligaen.
Når det så er sagt, så har Radosevic også sine begrænsninger på andre punkter. Ikke, han er helt så dårlig, måske så mange gør ham til, men han har sine begrænsninger. Det behøver vi ikke tale stolpe op og stolpe ned om nu her. Det, som jeg bedst kan sige det som, det er, jeg tror faktisk, jeg skrev det til dig tidligere i dag, at med Joe Bell og Radosevic, hvis man skulle spille dem samtidig, er lidt sådan olie og vand samtidig. Den ene vil gerne spille dybt tilbage og lange bolde, og den anden vil gerne kombinere sig frem, og det er ligesom om, altså, de to Lego-klodser passer bare ikke optimalt sammen. Det er jo ikke, fordi de ikke kan spille fodbold, men sammen får man ikke det bedste ud af nogen af dem. Og det synes jeg faktisk går begge veje. Det er ikke for at smide hverken den ene eller den anden under bussen. Og der er Mark Brink, han er mere en facilitator. Han er defensiv midtbanespiller. Men han er det på samme måde som at i øvrigt fuldstændig uden niveausammenligning på den måde, men mere i type, ligesom Xavi var for Barcelona. Xavi var jo heller ikke et kæmpe udsmider foran Søpavillonen. Han var jo en defensiv midtbanespiller, der læste spillet. Ikke voldt så mange fysiske dueller, ikke mange frispark, men som også var dygtig til at cirkulere bolden. Og det er det samme Mark Brink, han kan, og igen, nu skal jeg understrege meget glasklart eller tydeligt, at det ikke er en niveau sammenligning det her overhovedet. Det er typemæssigt, vi snakker nu. Men det siger jo lidt Brink. Han er, altså, han, du får ikke mange mål. Du får ikke en assist-spiller. Det er ikke det, man kører med ham. Du får til gengæld en spiller, som har de her næsten 90 afleveringer per kamp, og som har en træfrate, der hedder op omkring de plus 90%, og det er altså voldsomt. Jeg tror også, han var en af dem højeste. Jeg tror, han var 5-6 højeste i træfprocent sidste år, og det siger altså lidt om, at han som midtbanespiller er det. Og så får du en spiller i Mark Brink i så fald, som er iskold. Altså jeg tror, at han er vokset op, hvor han har stået ude i Esbjerg Havn i frostgrader, og så var han blevet iskold, for det er han hele vejen igennem. Og det er ikke en spiller, som panikker. Han er meget rolig. Omvendt heller ikke en spiller, som dribler sig ud af problemerne, men til gengæld en spiller, som afleverer sig ud af det. Og det siger også lidt om, at han var en af de spillere, som flyttede bolden flest meter i Superligaen sidste år. Han formår altså stadigvæk at have de her hvad skal vi kalde dem, spiludviklende afleveringer, altså spil, aflevering, der flytter bolden frem af banen, og ikke bare er chatteren til siden, for en alibi-aflevering. Så på det punkt, han, altså afleverings-wise, har en hel pakken. Man skal også bare være bevidst om, hvad det er, man får, fordi du får som sagt ikke en offensiv kreatør, du får ikke en fysisk monster som Radosevic, men du får en spiller, som er god til at læse spillet, som har sine bolderobringer, men har dem, fordi han læser spillet og stiller sig de rigtige steder. Og han er, altså, jeg synes, jeg ved ikke, om man skal sige, kalde ham så altså for undervurderet, fordi jeg tror trods alt alligevel, en del har fået øjnene op for ham, men jeg tror alligevel ikke, at han får den ros, som måske at den, i forhold til den vigtighed, han har i Silkeborg. Jeg vil næsten sige, at jeg tror, sat på spidsen, tror jeg næsten hellere, at de ville beholde Mark Brink i efteråret end Nicolai Wallis. Og det siger altså lidt om, i og med at Wallis, han er en suveræn offensiv midtbanespiller, så siger lidt om Mark Brinks betydning for det. Ja, jeg faldt over en tråd på Twitter i dag, hvor en Silkeborg-fan, Søren Falbe, han beskriver lidt Mark Brink for Silkeborg. Han siger jo, at det vil være en klasse signing, hvis Brøndby henter ham. Og det vil være værre at miste ham end Wallis. Han skriver, at han er bindeledet mellem defensiven og offensiven, pasning, stærk, hårdarbejdende. Når folk har snakket om vores succes de sidste 2 år, er det ikke en overdrivelse at sige, at han har været en af de 2-3 vigtigste spillere i truppen. Og så nævner han, bare lige hvis man vil have lov at drømme lidt, at det kunne være en fornuftig case for alle. Brink fortjener at skifte, hvis han ønsker det. Brøndby får en spiller, der løfter de 10 andre, og Silkeborg har allerede afløseren klar. Og han er på mange måder, er han jo sådan en, altså nu siger jeg en anonym spiller, men det er jo det her med, at vi måler det mange gange på mål, assist, driblinger, eller måske endda også de vilde fysiske dueller. Men han er jo i virkeligheden, så er han jo den her oliemotoren, der får det hele til at glide. Og så ordet bindeled siger jo alt om i virkeligheden hans rolle, og det siger jo også lidt om de udfordringer, Brøndby jo har. Fordi Brøndby har en kæmpe udfordring i at få bragt bolden op fra bagkæden af og op til Wallis blandt andet, som jo er købt til at stå på den sidste tredjedel og sætte spillet i scene, og ikke som
Der, hvor han har været værst for, eller værst, det lyder forkert, men der, hvor han ikke har været god for Brøndby, har været, når han skulle ned og hente bolden dybt på en halvdel, og selv skulle drive den fremad, så bliver han ligesom, han bliver skærmet for hurtigt, altså han, trods alt kan han ikke drible et helt hold. Og der har Brøndby bare i efteråret manglet den her spiller, som har været, ja, bindeledet, sjov nok, mellem det opbyggende spil, og ligesom få den op i de mellemrum, hvor Wallis gerne vil have den, og hvor Ohi kan blive sættet op. Fordi Brøndby er det andet type spillende hold, lige nu i hvert fald i efteråret. Igen, nu må vi se, ud fra de meldinger, Jesper Sørensen kommer, så er det jo lidt det samme, det er mere possession-orienteret. Så jo, jeg synes det er en fremragende spiller, og jeg vil sige, at dem vi nu har talt om nu her, i sidste uge og i den her uge, så er Brink klart den spiller, som jeg helst kunne tænke mig i det, men, og det er jo så løst, som det overhovedet er, fordi det er jo bare en tænkt scenarie, men det er absolut... Så vi må bare sige, at hvis CV lytter med her, så er det måske et meget godt bud at kigge på ham. Jamen, og i virkeligheden også, fordi hvis du ser på CV's de bedste signings, han har lavet, så har du været nogen, hvor han har haft... det er jo en spiller, der har bevist sig i Danmark. Mark Brink, han har altså spillet europæisk fodbold, både med Esbjerg og med Silkeborg. Altså, det er ikke en uerfaren spiller. Det kan godt være, at navnet ikke er sexet. Og det er der, det er en transfer, jeg gerne ser at CV lave, hvis han hører med. Så CV, du, den er her med viderekæde. Du ringer bare tilbage til Silkeborg, ikke? Nu linjen er varm, så, og vi står klar til flere drenge fra Sørøjlandet. Lad os gå videre til den anden ende af banen, hvor vores kære keeper Mads Hermansen jo huserer. CV har jo været ude at sige, at han er klar med en forlængelse og et lønhop til Mads Hermansen. Mads var selv sådan lidt, vi har lagt en plan, da han forlængede i foråret, den følger vi. Var lidt nølende i hvert fald omkring at skulle forlænge igen. Ekstrabladet har så i dag bragt en historie om, at der er flere klubber, der er interesseret i Mads Hermansen herunder. Nævner de Napoli specifikt, som har haft fat i Brøndby i forhold til at høre lidt mere om Hermansen, som hvad han for en type osv. Men også klubber, der lurer i kulissen, som Bournemouth, PSV og sådan et par klubber mere, som jeg ikke kan huske. Hvad siger vi til Hermansen? Kunne du frygte et salg allerede i det her transfervindue, Kasper? Ja, nu, jeg vil sige, det kommer an på. Jeg tror, det kommer meget an på målmandssituationen de andre steder. Og jeg kan ikke huske, om det er Napoli. Nej, altså, jeg forestiller mig lidt det. Altså, det er jo ikke fordi han ville blive købt ind som ny starter. Napoli ligger og kæmper med om guldet i hvad hedder det, Serie A, og jeg ville godt nok også synes, det var underligt at skifte i et januarvindue. Det er meget risikabelt i forhold til op- og nedrykning osv. For de klubber, der måske er interesseret. Jeg har allieret mig en lille smule med en god ven af huset. Vores yndlingsitaliener her i 3 point. Fabio, som holder mega meget med Napoli. Og han har sendt nogle italienske links, så jeg stoler på hans oversættelse, for det er han bedre til end jeg. men han siger, at Napoli er i gang med at måske skille sig af med Sirigu. Der er i hvert fald nogle andre italienske klubber, der lurer på ham og gerne vil have ham. Så det kan godt være, at den der kabale lige pludselig åbner sig, og altså, vi kan huske det med Rønner dengang med Crystal Palace. Ja, det åbner jo, altså det kommer jo pludselig. Altså skulle det ske, som jeg siger, så altså, ja, Brøndby har fat i en lang ende. Lang kontrakt, har ikke noget, de skal have klinket lige her nu. Så altså, jeg er 100 på, at jamen, sker det nu, så får man også en maksimal pris for ham. Men jeg vil så også sige, sker det nu, så skal vi også have hentet noget ind. Og det skal være noget, som ikke nødvendigvis, fordi det behøver at være en gammel målmand, men det skal være noget, som er bedre end al ære respekt for Thomas Mikkelsen, men vi skal ikke have 39-årig reservemålmand rendende i Superligaen i det her afgørende forår. Når det er sagt, fint niveau han viste efteråret, men nej, ikke hen over et forår. Agidius, not gonna have him, han skal ikke stå fast nu. Så nej, der skal helt sikkert noget ind, hvis det er, at Hermansen ryger nu. Og så rykker vi lige en kæde frem og kigger på to af midtstopperne, som også måske ikke står med et halvt ben ude af døren. I hvert fald står de stadig begge to med under 6 måneder tilbage af deres kontrakt. Sigurd Rosted og Andreas Maxø. Der har været mange vedvarende rygter om Rosted til MLS. Toronto er blevet nævnt som klubben, der bejler til ham. Men han er altså på træningsbanen i Brøndby.
Så tættere på er det jo altså ikke. Og Maxø, det er jo måske den samme sang, som vi har sunget herude mange gange før. Vi må se, hvad der sker, og jeg har ikke så meget at sige til det. Men altså et tænkt scenarie, Kasper. En af dem ryger. Skal der så en midtstopper mere ind? Nej, det synes jeg ikke. Du stoler på dem der? Ja, for nu. Igen, så kan der altid komme den der gyldne spiller, der er ledig og åben osv., men det er sjældent måske, altså sådan en, hvad skal vi kalde det, en Maxø-case i forhold til sådan en åbning, den forestiller mig mest, ville måske være aktuelt til sommer. Og jeg synes ikke, hvis der kun er en af dem, der ryger, at der skal flere stopper ind. Altså, nu har vi, så får vi endelig en ud, så skal vi ikke have en ny en ind for død pigens skyld. Men er det så sagt, så vil jeg sige, at skulle det begge to ske, at den ene eller anden årsag til begge to ryger afsted, så synes jeg også, at man skulle se på muligheden for en kort aftale i stedet, eller eventuelt hive Wikstrøm tilbage. For jeg synes ikke, man skal lave et panikkøb af en stopper lige nu, når man stadigvæk vil have en Kevin Tjempe, en Hekheim og en Alves, som alt andet lige skal for Alves' vedkommende bevise sig selv, og der må sige, det kunne hans forår være, det her forår være det moment to shine, eller i hvert fald vise, om han skulle være der eller ej. Fordi ellers så får han aldrig mulighed i hvert fald for at spille. Og så synes jeg, og jeg så tror, jeg har også mine forhåbninger til, at Hekheim, han går en bedre tid i møde. Hvis Jesper Sørensen bakker handling, eller hvad hedder det, ord op med handling bagefter, så er Hekheim alt andet lige en stopper, der presser sig på voldsomt til startopstillingen, når man ser det i forhold til det, vi har set ham levere tidligere. Så nej, så synes jeg ikke, at man skal ud, som sagt, at han død pigen, han den. Men jeg synes, at det kommer lidt an på, om igen vil Jesper Sørensen tilbage og spille med tre stopper, eller skal vi spille kun med to stopper? Jeg synes, det i hvert fald er sådan et tipping point i forhold til, klart. Skal vi kunne spille med tre stopper, så synes jeg måske, der skal en erstatning ind, selv hvis det kun er en af dem, der ryger. Skal vi kun spille med to, så er jeg enig, nej, så skal der ikke hentes nogen. Nej, og der kunne man måske også se på en kortere aftale med en for et forår, hvor man siger, at man laver en, men hvor vi siger, man ved, det er en spiller, der går ind og leverer, og så er det en, der hvis ikke behøver at have en pokkers mange minutter i sig, men som man har, som du siger, hvis man nu spiller med tre. Så det er jo gætterier nu. Jeg glæder mig også til første træningskamp, for at se, hvad Jesper Sørensen han har i tankerne. Ja, og så er det vel også det, at næste gang der skal hentes en stopper ind, det skal der i hvert fald til sommer, forventer jeg. Så skal det heller ikke være en 21-22-årig midtstopper, så skal det være en mere proven, lederagtig type, fordi det er jo også det, man skal gøre sig klart, hvis både Sigurd og Maxø forsvinder, det er bare det er ledertyper også, og det skal man også huske at scout efter, så der også er sådan en i bagkæden. Ja. Yeah. Det er ikke så, det er ikke igen. Absolut ikke. CV, bare se det her program, og så er lige planen er lagt. Vil Football Manager, ikke? Exakt. Uden at han jo bare ikke tager den norske liga med. Det kan man klikke fra, når man starter et karrierespil. Ja, præcis. Det vil jeg råde CV til at gøre. Kasper, det var det, vi skulle igennem her sen torsdag aften. Præcis. Du skal tilbage og se Barnaby i fjernsynet, ved jeg. Jeg skal ind og sove nu. Der er børn, der skal tidligt op i morgen, så det er altså ingen tid, så gammel er jeg blevet. Jamen, det er fair nok. Så hopper jeg tilbage til Barnaby. Tak fordi du var med her, Kasper, som sædvanligt. Vi er tilbage igen med mere vinduesviskeren i næste uge. Tak til vores partner, Format Biograf, Magdal Glas og Byg. Vi ses. Og høres. Vi ses. Og høres. Ja, og høres. Jeg mimer ikke næste gang. Give mig lidt fantasy, lidt jeg kan kigge på.